Hvad skete der, Viggo? Havde mor glemt en pakke chokoladekiks på bordet? Ja. Alice, nej. Nej, Alice. Alice laver tricks for at få chokoladekiks. Gav du Alice chokoladekiksen? Det var faktisk mors chokoladekiks. Ja. Og så tog Viggo den og delte den med Alice. Ja, det er jo svært at skatte. Ja. Nu har du altså chokolade i hele ansigtet. Ja.